den med dig. Og så vil du prøve at rette det op derinde. Den løber allerede med dig her. Så begynder at droppe på skuldrene. Sådan. Nu hopper den. Det kan jeg se 1 kilometer før hende. Sådan. Filmer du heller? Ja, vist. Sidder der. Godt. Kan I se det? Ja, der er 5 kort deroppe. Godt, lille. Lille. Sådan.